Hæp, så skal det gå stærkt. De første 25, der bestiller det her, de får oven i købet 1,5 kilo platinium tofoder med. Prøv her. Vi har ryddet vores lager, vi har pakket det i kasser, og de her kasser, dem sælger vi til 4,99. Der er snacks i, der kan være vådfoder i, der kan være godbidder i. Det er blandet en fyldt kasse. Det, der i hvert fald er til fælles, det er, at der er minimum 10 forskellige varianter nede i. Og det betyder alt andet lige, at det er langt billigere, end hvad du normalt gør. Det er en pris til 4,99. De første 25, som jeg siger, de får 1,5 kilo platinium tørfoder med oveni. Og selvfølgelig dig, der er medlem af vores univers, du får selvfølgelig 10% oveni af den. Det er klart. Men det er kun til de første 25. Gå ind på linket her, og så bestil det med det samme, fordi det er først til mølle-princippet. Og det er i takt med, at de kommer ind på ordrene selvfølgelig, og det er den rækkefølge, vi egentlig tager dem derude, når vi tæller til 25. Så skynd jer lidt. Vi har en masse nyt undervejs omkring alt det her med snacks og sådan noget. Men tag det her, giv den gas, og så glæd lillevorsen, skulle jeg sige lillemanden, og lillevorsen. Det kan også være pigen jo, eller valpen, eller den ældre. Nu skal man passe på, ikke? Fordi man kan finde, der er rigtig mange titler på det her. Men glæd dem til weekenden, så er der snacks. De kommer afsted allerede i morgen, hvis I bestiller dem i dag. Og bor du tæt på, så risikerer du rent faktisk også at få dem allerede i morgen. Så vi ses.